Hej alle sammen, velkommen til endnu en video herinde fra Freakyville Kit PvP. Og ja, vi sidder herinde på Kit PvP'en igen. I kan se, jeg har 3000. Ja, det snørter lige nu. Men I kan se, jeg har 3000 herude. Og ja, jeg har ikke fået købt punch på. Jeg har ikke fået købt punch 2. Men jeg er godt på vej, kan I se. Ja, og jeg tror faktisk også, at det er solgt. Yes, det er det. Så den der. Så har vi 3700. Så mangler jeg lidt under 1000. Jeg regner med, at jeg kan nå at få det i dag. Men fordi, at jeg ikke har, købt den. Det er fordi, jeg har opgraderet med svær. I kan huske sidste gang. Der havde jeg Sharpness 1 og Firespect 2. Eller nej, Firespect 1, og nu har jeg så Sharpness 3. Og det kostede så lige 2.500 for det sammenlagt. Og jeg tror, jeg er med Martin og dem. Eller Malter. Malter 1, 2, 3, 4. Ja, så jeg tænker, at vi går ud og PvP eller noget. Okay. Melvin. Jeg kommer nok til at være lidt stille i den her video. Fordi ja, jeg PvP'er. Og jeg er meget stille, når jeg PvP'er. Jeg ved ikke lige hvorfor. Hvor er Malter det? Nå, de der. Wow. Super. Okay, jeg tror lige, vi tager dem. Vi tager dem der. Lad Lucas. Jeg tager mig i... de rammer mig engang. Ja. Jeg har faktisk også PvP'et rimelig meget i dag. Oh my god, hun der har med, jeg skal team med. Så jeg er sådan... Ja, hvad kalder man det bare? Nu skruer de op på min radiator. Så. Yep. Jeg har godt nok lidt ondt i halsen igen i dag, så hvis jeg er sådan, det hedder sådan meget, så er det derfor. Ja. Jeg ved ikke, hvad det hedder, så. Men jeg har stadig ikke nogen. Jo, jeg har 2. Nej, dem har jeg allerede brugt. Jeg kommer bare til at bruge de næste par. Dem kommer jeg til at bruge på penge. Det næste par julebrunds. Og jeg har faktisk fundet ud af med nu flækker han det nok lige. Med Levi-mod, som jeg har, der kan du se kliks i sekundet. Og jeg kan komme op på 13 kliks i sekundet, hvis jeg jetterklikker. Men jeg er ikke så god til at jetterklikke, når jeg PvP'er. Jeg er sådan dårlig til at holde ved min mus imens. Så jeg ryster meget med. Men jeg kan godt komme op på 13 år gange. Det er det irriterende, det der. Jeg ved, at det der larmer sådan. Så vi FK her. Det ved sgu ikke. Nå, nu stopper det. Okay, super. Så tager han der. Ja, I kan også se, at jeg kom ind i level 120, så jeg er faktisk rimelig højt. Pretty low. Sorry for boost. Der får jeg ikke en dør eller mig nu. Skal vi lige få en god combo på ham? Nej, det skal vi simpelthen ikke. Jeg skal... Oh my god. Sådan der. Nu giver han. Hvor det 1? Kan rulle. Jeg ved ikke... Oh my god, han er low jo. Han nudge. Nej, man kan sgu da ikke få nudge. Den var dårlig flækken, var det noget der. Jeg går nu væk. Oh my god. Men I kan se, at jeg har næsten 1000 kills, så det er meget godt. Jeg drikker lige noget. Sådan. Der er nogen, jeg så en, der skrev i chatten, han var i fucking level 1000. Det var mega sindssygt, mand. Men jeg håber, når jeg kommer i level 130, at der... Nej, level 150, at der er nogle af mine teammates, der også er der, så. Kan de killsteal ham her? Nej, det fik vi så ikke noget af. Oh my god, nu går det så op på mig. Og nu er der en, der jumper. Jeg håber ikke ham der er YouTube-trolling. Jeg kommer ikke igen, for han hacket for sygt. Det var fandme sjovt. Der var en tidligere, så kommer han ned. Han har ikke noget gear eller noget. Så
Så kommer man ned, så han B-hopper bare for sygt, og så flyver han bare rundt med Kalaura. Og jeg fik ham. Så jeg var godt nok på et HB. Altså han havde så også normalt gear, men han er 5 B op, for det win. Det var fandme vudst. Ej, okay. Nå, jeg var lige blevet sur. Ej, oh my god. Det giver mig virkelig cringe. Oh my god, han er fire aspect. 2, tror jeg. Så rammer jeg ikke med den der. Hvad lavede han der? Lige skal lige tage den charme gear, hvis jeg. Men altså, jeg får snart prot på min hjelm og min sko, men jeg skal også bare have unbreaking på min hjelm i hvert fald. Fordi den broker rimelig hurtigt. Så ja. Altså, jeg vil virkelig gerne have Affinity, men alligevel så vil jeg ikke 7.500. Og jeg kan jo egentlig bare tage med kit. Så godt det er lidt sådan cheat, men ja. Yeah. Altså, jeg plejer bare at tage mit kit 2 gange, og så får jeg sådan 128 pil. Det er egentlig fint nok til bogboost. Men ja. Yeah. Jeg mangler lidt mere end 1000. Men jeg kan også sælge den der halvstik Whetstone jeg har, så får jeg nok lidt mere. Så får jeg nok dem der 300 mere. Så mangler jeg ikke så meget. Flækker mig. Jeg er faktisk et rimelig stort team. Altså jeg teamer med rimelig mange. Og det fedeste er bare ved det er bare et hele teamet, der sådan teamer sammen. Det er ikke bare halvdelen af teamet, de slås mod dem. Men okay, var der nogen? Nej, der var ikke nogen der. Jeg booster os lige herned. Okay, skal vi kilde sig dem der? Det er lidt klamt, men altså. Øj, level up. Jeg skal jo lige over med det her Whetstone. 121. Altså, det er faktisk close home, så. Jeg er død. Jeg er død. Nå, Madeline døde, rip ham. Eller rip Whetstone, og den er. Jeg står virkelig. Oh my god. Jeg har taget det. Super. Jeg glæder mig virkelig til, at jeg kan få punch 2, for så kan jeg altså punch mig langt. Så er der næsten ingen, der kan flytte mig. Okay, han døde ikke. Okay, tak for hjælpen, drenge. Tak for hjælpen. Tag noget drik, sådan der. Og jeg fik faktisk PP-farm, eller jeg fik lidt af den. Jeg fik sådan en ting. Jeg fik så sådan 10 weed her klokken 15. Så 17. Jeg glemte lige den der klokken 17. Så ja. Yeah. Men det tjente sådan 200 på, så det er meget godt. Og ham der er mega low. Ham der er også mega low. Dræb ham. Død. Nej, han er også mega low. Ej, han er redstone. Give me that. Han fik den. Jo. Oh my god, der er en Benjamin. Skal vi lige pusse ham ned? Og det var egentlig sindssygt. Skal du gå til den i? No hacks. I don't blame it. Midkill. Det er det altså også midkill. Det her er altså også midkill. Wow. Jeg døber den lige nu. Døb. Hvor havde han pots på? Eller var det en anden? Jeg synes, der er rimelig mange, der har pots på lige nu, men jeg opdager dem ikke så meget. Oh my god, level up. Nej, den hvor fuck skal han slå på mig, min team? Jeg er fucking dum, mand. Okay, jeg ved ikke lige, hvor meget. Jeg tror, jeg sætter en halv stack Whetstone for Market Create. Hvad skal vi sælge det for? Jeg plejer at sælge det for 650, jeg sælger det for 630. Det er ikke meget fint. Jo. 32 og Whetstone. Sådan. Jeg så ikke helt min teammate. Jeg ved ikke, om han glemmer, at vi er teammate. Fuck ja. KS. Hvad var det, der dræbte? Team. Lag.
Jeg er død. Eller jeg dør fra. Nej, okay. MC Kip på Julian. Nej, okay. Fakers. Det er så større. Fakers. Julix Gaming. Det er cool. Jeg ved ikke om det er, han er fake, men jeg ved i hvert fald, at MC Kip på han er fake. Faker. Lol, det er på. Sarah. Jeg vil gerne have, altså, jeg vil gerne have eller punch, hvad det hedder, punch 2. Det var så OP. Skal vi købe sådan der? Quest for the win. Sådan. Sådan der. Det melder. Hvorfor står de hele tiden på mig, mand? Så bum, mand. Jeg er i level 122. Okay, sådan der. Jeg løber det der for. Okay, der er han så. Hvorfor er han sjovt? Det skal så. Hjelm. Jeg ved ikke, om han døde. Det gjorde han sikkert ikke. Jeg elsker virkelig pelsbøv. Det er så dejligt. Og jeg skrider af jeres time. Nå, de fejler sig. Ja, det er altså træls, det der. Her skal jeg fejle med Lucas, med. Jeg har Louis. Kan der korrekt? Eller noget? Okay. Så træls. Jeg håber. Det var nok lidt højt, det der. Jeg håber, jeg kan få råd i dag til punch. Og et skrille. Jeg kommer efter dig. Ej, det er så træls, det der. Man kan godt booste herfra så ind til spawn. Altså det gør man på. Hvad lavede han? Det er fandme KS. Hvorfor killstealer du mig? Hvad? Ja, det er altså rimelig langt. Jeg skal lige killstealer. Sådan der. Jeg lå. Oh my god, han er halvt HP. Hvorfor han så godt komme på en på mig? Nej, okay, jeg er død. Oh my god, halvt HP. Jeg tager ikke bogboost. Okay, nu tager I'm not a badass. Vi kan med det. For tjek, når han kommer. Hvad med det? Det er noget, at det melder dem, de går på griller. De har været team på det tidspunkt, jeg ved ikke hvorfor jeg tror bare, de har glemt det. Og så er det rimelig træls, hvorfor bliver jeg ved med at løbe efter dem. Det hjælper faktisk nogle gange at bogbooste sig selv. Uden punch. De kan godt booste det nogle gange. Nu prøver han at bogspæmme mig. Sæt den der på. Den der. Det første jeg skal unbringe på, det er min hjelm. Fordi at, ja. Det her, den der bugger hurtigt. Den bugger rimelig hurtigt i forhold til chestplate og sådan noget. Men jeg ved heller ikke, om jeg skal stoppe med Freakville på sådan en episode, eller sæson. Så godt at lave en episode, men også, ja. Fordi at, jeg synes bare, det er lidt kedeligt, og ja, der er ikke så meget at lave farm selv. Jeg synes ikke, det er så fedt med PvP derinde. Jeg kan ikke så godt det lide PvP, når der er sådan en vagt og noget, og så skal man vente. Ja. De kører sådan der. Vi kører sådan der. Det er Frederik. Det er Frederik. Hvis du forstår. Okay, han sker der med brugt. Så vi hopper bare herovre. Hvad er det? Jeg elsker virkelig at oppe. Det er virkelig dejligt. Men I må gerne lige smide en comment, om I gerne vil se mere Freakville person. For jeg skal nok lave det. Jeg gider bare ikke, hvis I ikke gider se det, fordi jeg gider ikke rigtig selv lave det, og jeg føler ikke, det kommer det bedste ud af det, men
Hvis I godt kan lide det, så skal jeg prøve at lave det. Så hvis det bliver sådan en crap, så kommer det ikke op. Men hvis det bliver fint nok, og jeg synes, der bliver godt content i det, så skal det nok komme op. Så vi dræber dem her. De er jo noobs alle sammen, men noob. Du skal fandme ikke killstil ham der, vel? Det er fandme mit kill, eller? Tak. Det er det også mit kill. Ah! For gider han et team med mig? Eller, jeg ved ikke, om han teamer med mig. For... Nå, okay. Ja, de gider jo gerne team med Pros XD. Benjamin, du kan sgu da ikke bare tro, du kan... What the fuck? Benjamin, han KS er sgu da for sygt. Lol. Wow, den der. Okay. Oh my god. Yeah. Okay, vi kommer i level 24. Wow. Havde ham der ikke lige 5 HP, så one-tappede Sarah ham. Nå. Det er jo også fint nok. Vi har 4.000. Jeg håber, det er der market mere over. Nej, det er ikke blevet solgt endnu. Jeg ved ikke, til næste episode, der har vi 100 på en punch 2 boom. Jeg tror, jeg får i punch 2 i dag. Man mangler ikke engang 1.000 jo. Vi er fandme close. Vi er flere kommer her. Og mega. Okay. Så jeg kunne altså ikke sige meget, men jeg bliver næsten aldrig kurset. Ui. Vækket. Okay, det her det er nok det nemmeste kill nogensinde. Hej Frederik. Og jeg er faktisk sådan god til at synge, så hvis I gerne vil se min X-Factor i præsentation, eller ja, jeg har været til X-Factor, ja, no cap. Jeg vandt det. Ja. Skal lige finde dem op. Ui. Sik PvP skills. Det er ikke så meget med PvP, mere med bue-ting, men altså. Anti-knockback, nå okay. No lag. For der var, okay, nu har han der den syge efter mig. Bare bogspam dem, så, der er en herovre. 4 HP. Wow, fire 2, mand. Confirmed. Det er sygt det der. Jeg blev flægt. Nej, jeg blev flægt. Vi er så close på, jeg håber lige vores redstone det bliver solgt. Jeg tænker vi jumper, og så når vi dør, så klipper jeg lige indtil at indtil det bliver solgt. Eller hvorfor løber de væk fra mig? Hvorfor dræber de mig ikke? Jeg forstår det altså ikke. Jeg synes jo meget jeg okay. Du er I klar til det der? Okay, jeg kan ikke noget ramme med det. Vi er virkelig ikke. Skulle slå på mig. Gå nu væk. Okay, vi klipper lige til redstone, og det bliver solgt. Sådan der. Vi har fået den. Se, der er ikke noget her, når jeg har taget den ud. Og så klikker vi done. Og så har vi 4.000. Så yes, 4.400. Vi mangler næsten. Vi mangler lidt over 500. Så ja, det var meget godt. Men jeg klipper lige indtil, at vi har de 5.000, og vi kan prøve den af. Yes. Så ja, her kommer det. Okay, så vi er rigtig tæt på nu. Vi har 4.995, så vi er rimelig close. Vi har fået rimelig mange som team. Så ja, det... Oh my god. Fuck. Okay, alle med dem er altså ikke team med. Det... Jo, ham der. Nej, okay. Det var altså åbenbart ikke. Og ja, jeg bliver team ham der Kicks. Så ja. Han er også rimelig OP. Så vi har et rimelig stort team lige nu. Så det er egentlig meget fint. Hvad er det for et tag? Jeg kan ikke... Var det mig? Nej, det var ikke mig. Den der, den vil jeg gerne have. Sådan der. Også team med... Han der er ikke team med, han skal dø. Han der er også team med. Han skal så ikke slå på mit teammates. Han har gab ham der. Hvem er det, der slår på mig? Han er slår på mig. Okay, ham der er nok ikke gabbet. What? Hacken han? Det er sgu egentlig ikke.
Det var bare den der Wins, den var lidt underlig. Okay, jeg tror bare, jeg papirer lidt. Eller nej, skal vi speed up det? Vi speeder på det. Så ja, jeg håber, I nyder timelapsen, hvor jeg PvP'er. Og får 5.000. Så her kommer den. Det gik jo meget hurtigt, men vi er fucking ramt til 5.000. Endelig. Jeg tror faktisk, at det er en rimelig lang episode, men vi får punch-toget. Så er det lige bokken. Sådan der. Er vi klar, drenge? Punch-tog 5.000. Vi skulle do det, men det er det værd. Så vi skulle købe det. Oh my god. Okay. Punch fucking 2. Til luksus. Der ryger langt. Skal vi lige skrive punch 2. Jeg elsker bare punch 2. Det er så dejligt. Jo. Nej, okay. Det skal for langt. Skal vi flere gange. Det bliver is. My god, lag. Der kommer nogle gange med lag spikes. Okay, ham der, han er så fået. Jeg flytter lige væk her. Hop. Fy derovre. Så langt. My god. Okay. 4v1 hype. Ja du. Ja, der er ingen GG. Så kan man lige over til Keks. Quick. Nej, det er Melder und Keks. Det er lækkert det her. Flot med flere kom her. 3 HP easy kill. Okay. Sorry. My god. Det er godt. Så ja, det kommer jeg til at bruge alt for meget. Du plus for det. Jeg ved heller ikke. Jeg tror heller ikke, I må rigtig gerne skrive noget i chatten. Eller nede i kommentaren. Med om hvis man køber power, om det så skader mere på ens ting. Det håber jeg ikke, det gør. Fordi jeg vil gerne have noget power, så jeg skal bruge den mod nogen. Det er fandme ikke. Altså af punch 2, jeg ved, jeg kommer til at bruge det så meget det her. Fordi jeg elsker bare punch rundt. Altså jeg har allerede brugt næsten stack pile. My god. Altså bare, sådan man kan punch, og så kan man sådan ramme den der plade, så bliver man bare sygt langt. Skal vi prøve? Okay. Fight over. Jeg aner ikke, hvem jeg er team med. Okay, hammer jeg team med. Hammer jeg ikke team med. Han døde også ham, jeg ikke var team med. Nå. Okay, vi går lige op i spawn, og så slår vi af. Skal vi lige få det sidste kill. Kill stay. Okay. Nej, okay. Jeg failede der. Oh my god. Ja, jeg vil sige tusind tak. Tusind tak, fordi I så med. Husk at smide like, comment og så sub. Håber I nåede episoden. Og så ses vi bare. Kridt her. Ses.